Ja. Det her, det er ikke småting, jeg skal stå her og hævde og påstå her i aften. Så I kan lige så godt spænde sikkerhedsbæltet. Vi kommer ud over stepperne på noget, som er, ja, det er spektakulært. Ganske enkelt. Det, som jeg kommer til at påstå. Fordi det bryder med så store former for vanetænkning og så kraftige opdragelser, vi har fået. Hvis nu jeg siger Mozart, Platon, Goethe, Leonardo da Vinci, så kan jeg i nøjagtig samme stratosfære sige Shakespeare. Vi er helt oppe i den ypperste del af den menneskelige kreativitet. Og det, som jeg åbner et bal for i aften, er et ekstremt kontroversielt og meget i England ekstremt ømtåleligt emne. Og det har jeg så dristet mig til at skrive den første danske bog om. Det er ikke noget, som er nyt i udlandet. Men jeg har faktisk også arbejdet og researchet på det her i 20 år, så jeg har gjort mig mine egne opdagelser på rejsen. Men for overhovedet at komme derhen, så tror jeg, at den bedste måde, jeg kan illustrere det over for jer på, det er simpelthen, og I kan lige så godt være parat nu, det visuelle kommer til at spille en enorm rolle, for at vi kan følge sig ad det her. Nu sker der et eller andet langsomt bevæger. Okay. Ja, men det er fint. Så det vi gør nu, det skal du lige have ordnet det der først. Vi holder lige vejret. Men så siger du bare, hvornår jeg skal spille. Jamen det er fordi, nu kommer der et meget vigtigt øjeblik. Det hedder suspense, det her. Det er sådan. Jeg ved ikke, hvornår jeg skal gå i handling. Jeg skal lige afvente. Skal jeg bare køre med det højtidelige nu? Og så sige skift om et øjeblik? Om et øjeblik? Eller jeg kan selv gøre det? Ja. Okay. Godt. Kig på det, der kommer nu, og lad det stå. Og lad det lige få lov til at vibrere på sine hele egne præmisser. Okay? Læs. Jeg har trykket. Polonius. Den lader vi lige stå et øjeblik. Så tag den her. Ja, så lige se, om det Og vi tager den sidste. Se, alt hvad jeg forsøger i aften er at føres i retning af, hvad det var for en bevidsthed. op tilbage. Lys i midten. Tak. Hvad det var for en bevidsthed, der stod bag udsagn som disse, og prægede vores kultur på en måde, som ingen andre nogensinde, hverken før eller siden, har gjort på den måde. Det er jagten på en identitet, en væren, en bevidsthed, som rummer et enormt fond af spirituel visdom, af menneskelig indsigt, af den ypperste karat, og som formåede at omsætte denne spektakulære, den virkelig unikke indsigt i menneskets natur til scenens kunst. Og i alt det at kamuflere sin egen identitet, dels fordi, at det ikke kunne lade sig gøre at vise sit eget flag på grund af omstændighederne, og dels fordi man gjorde en dyd ud af nødvendigheden og lavede gemmelejen om til en skattejagt. Men det, der skete lynhurtigt, var, at myten om, hvad der var på færde, overtog styringen og tog livet af virkeligheden. Det var meningen fra begyndelsen af, men det var ikke meningen, det skulle vare ved. Og vi lever i dag i en tid, hvor vi er i stand til
og løse gåden.